Joshua var en af de her 12 spejdere, som blev sendt ind i det lovede land for at finde ud af, hvordan de skulle erobre det. De 10 af spejderne, de mistede jo modet. Der står faktisk i Bibelen, at deres hjerter smeltede. Så der var ikke rigtig noget at holde fast i der. Men Joshua, sammen med Caleb, de siger, vi slår dem i en mundfuld, for Jehova er med os. De var modige. Beretningen om Joshua, den har vi faktisk i den her vidunderlige bog. Min bog om Bibelen. Er du ikke glad for, at vi fik den ved stævnet sidste år? Vi skal huske, at det ikke bare er historier til godnatlæsning. Det er virkelige beretninger, som vi kan lære noget af. Ikke kun børn, også os voksne. Lad os prøve at kigge nærmere på historie nummer 29. Det er den, der hedder Jehova valgte Josva. Det vi ser på billedet her, det er Moses og Josva. Situationen er jo sådan, at de står lige over for at skulle indtage det lovede land. Og Moses havde jo været leder for israelitterne i mange år, men han stod over for sin død. Så Josva får ledelsen. På billedet der ser vi Moses, der fortæller folket, at Jehova har valgt Josva til at føre dem ind i det lovede land. Læg mærke til, at Moses han er helt tryg ved situationen. Og Bibelen fortæller, at han siger til Josva, vær ikke bange, Jehova vil hjælpe dig. Hvad kan vi lære af sådan en beretning om Josva?